Jeg vil lave et socialt eksperiment. Jeg vil prøve at stille mig op på Rådhuspladsen og spørge tilfældige kvinder, om de er med på date. Og så må vi se, om der er nogen, der vil give en hjælpende hånd. Lad os prøve det. Det vil være et ja fra mig. Jeg vil gerne bide i hans næsering. Kærlighed. Magi. Måske. More like hoof. Du vil under samleje opleve at have nye og i visse tilfælde overraskende ting i munden. Det skulle for freaky til mig. Hvor er mit? Det går bedre. They love partying and drinking from a very young age. Is it like a thing that you have to get drunk? What if you want to? Good. Or is it because we don't know how to have social interactions if we're not completely hammered? Er du okay, Signe? Sex. Kan du så bruge min børste ned nu? Det kan du tro. The girls are mostly blonde, and then the guys are quite cute. Ups! Wow, der var en bare overkrop. Men sandt den. Den er flot. Jeg har lyst til at kysse 16-årige drenge. Bøssedreng. Nej! Men jeg lige ved at sige. Godt, Søren. Så har du faktisk overhovedet ikke sagt det alligevel. Utilsigtet vold er ganske normalt under samleje. Bare følge vejen. Kom, bare den her vej. Ja. Nej, vil du ikke? En hjælpende hånd, det giver dig altså. Nej, nu skal jeg. En hjælpende hånd, det giver dig altså. Hold nu. Det er virkelig kun 10 sætninger, de bruger, så hele programmeringen på robotten fylder en halv megabyte. Vi skal have mere vækst. Jeg har ikke opdaget noget. Jeg sparer den. Virker, som den altid har gjort. Yes! Når du har fundet den perfekte piste, er du klar til dagens første tur. Dagens Woman Crush Wednesday er Audrey Hepburn. Hvis danske kollegaer ikke kan komme til at tale med hinanden om vejret, så aner de ikke, hvad de skal gøre sig selv. Vi snakkede 100 år om dem. Fyre, der er bare sådan, yes, no. Og så lang tid, at jeg aldrig kunne bruge det virkelig med. Det tager 1 sekund, det ja, ja. Vi har været igennem. Ja. Det når ikke at load, vel? Det er høj. Ja, ja.